Ja. Så er vi klar til Minecraft med tips og det hele. Yes. Perfekt. Det man gør, når man kommer ind på spillet, så laver du en verden. Ved at trykke Create New World. Skal vi gøre det sammen med mig? Ja, det gør det. Ja. Derfor så tager vi heller ikke hardcore. Det er jo så tager vi Create. Er det du har spillet i? Ja. Kun, eller har du gjort det andet også? Jeg har også gjort det andet, men det er bare helt vildt dårligt til. Så Okay. det er det andet. Så vil du gå herind i More World Options. Og hvis du nu vil have, at dine elever kan gå ind i din verden, Ja. og bygge ting sammen, eller ændre på ting, folk der har gjort noget forkert og sådan noget. Open to LAN. Vil du ikke lige filme tæt på? Måske. Vi er inde i vores inventory, og det består, altså, hovedsageligt af firkanter, ikke? Så kan du så sætte den ned her. Vi siger, at jeg vil også gerne bygge med noget glas, eller et eller andet. Og så, jeg ved ikke, dekorere, eller stiger, hvis du vil det. Et eller andet. Eller glasruder, jeg ved ikke, hvad I vil bygge. Men herinde, der kan du finde det hele. Så tager vi bare helt almindelig survival. Og create den. Og nu kommer vi så ind i et landskab, som vi ikke ved, hvad er for noget. Ja. Kom efter mig. Hvad, Skal vi lige finde hinanden? ja. Skal vi lave sådan en... Nu finder du mig lige først. Hvor er du henne? Ja, fint. Er du med? Ja. Nej. Prøv at lægge op på noget højt. Kan du se geden? Tror jeg kan se dig der. Godt nok, fint. Så gå lidt ned her sammen med mig.